Hej og velkommen. I dag der har vi besøg af Karen Andersen fra Omklædt, som vi skal høre mere om. Og vi har det i dag, fordi at jeg er meget interesseret i bæredygtighed. Og det er du også, Karen. Ja, det er rigtigt. Velkommen til. Jo, tak. Kan du fortælle lidt om måske hvem du er, men også hvad er Omklædt? Jo. Jamen, det kan jeg godt. Altså, jeg kan måske starte med Omklædt. Ja, det er en virksomhed, der arbejder med at genanvende kasseret arbejdstøj fra virksomheder. Så vi arbejder med at, hvad kan man sige, få virksomheden til at tænke mere cirkulært. Så har en virksomhed noget kasseret arbejdstøj, så går vi ind sammen med medarbejderne og designer nogle nye produkter og producerer dem. Og så køber virksomheden dem tilbage igen. Så kan man sige, at vi erstatter et indkøb af nye ting til virksomheden. Er det noget, altså noget tøj, de har, eller noget, altså overskudsstoffer, eller ja, hvad den? Ja, altså typisk så er der jo rigtig meget, der er jo rigtig meget arbejdstøj derude, så det kan jo være lige fra håndværksmesteren, som giver alle sine medarbejdere bukser, eller det kan være de store produktionsvirksomheder, som jo har rigtig mange produktionstimer og rigtig meget arbejdstøj. Ja. Hvordan kom du på Omklædt? Hvad var ideen eller grundtanken? Jamen, altså det startede egentlig med, at der var en gammel kollega, som kontaktede mig, fordi hun vidste, hvad jeg havde gang i. Ja. Og hun havde fået som opgave at lave en mere bæredygtig velkomstgave til sin afdeling. Og så snakkede vi lidt om DHL-trøjerne. Det var også der, det var en stor ting på den virksomhed, eller den virksomhed. Det kunne vi ikke lige sådan få til at passe. Og så er sådan lidt urensagelige veje, så kom vi til at tænke på, at vi skal da tage jeres eget produktionstøj og lave noget af. Og det blev så til sådan lidt en stor taske, sådan lidt en forstørret shopper, som de så giver til nye medarbejdere. Og det er så spredt sig i den virksomhed. Så vi har også begyndt at lave deres net, når de skal holde events, og vi har også lavet et computersleep til dem, som bliver presset af rester. Okay. Så den får sådan lidt en filtlignende overflade. Ja. Så det er noget, virksomheden har i forvejen, som altså for eksempel t-shirts eller et eller andet, det er t-shirts, og det er bukser og dragter og bluser fra produktionen, som vi så afhenter direkte fra vaskeriet. Ja. Og så syr om til dem på bestilling. Altså vi laver ikke noget til lager. Hvis de har et event, så ved de, hvem de skal have fat i, og så hjælper vi dem. Det er jo en god måde, og i stedet for at det bare ligger et eller andet sted, eller bliver smidt ud, man tænker sådan noget som t-shirt til DHL eller til andre, der er jo tit rigtig meget overskud, sikkert. Det kunne være rigtig spændende at tage fat i det, helt sikkert. Helt sikkert. Fordi det der med, som du siger, muleposer, nu sagde jeg lige, eller net, fordi det var der, jeg mødte dig jo til de grønne dage, der var på Frederiksberg, hvor I havde sådan en pop-up event nede på Frederiksberg Center, hvor man kunne lave sin egen muleposer. Det var i samarbejde med Frederiksberg Center. Ja, det er Frederiksberg Center, så det er deres, det har vi faktisk holdt nogle gange, det er deres kasseret banner, som er del af en kampagne, som så, når den kampagne er slut, så... Så bliver de jo kasseret. Fars dag 2024, det klinger ikke så godt, når året er omvendt. Og så stiller vi maskiner til rådighed og hjælper med at klippe og sy. Jeg synes jo bare, det er en rigtig god måde at sætte fokus på. Jamen, ressourcerne, de er brugt, og vi kan bare få det til at leve meget, meget længere med lidt kreativitet og lidt hjælp, ikke også på vejen. Fordi jeg var dernede, jeg må så indrømme, at jeg har ikke fået siden færdig endnu. Men jeg var dernede. Vi kan jo lige prøve at se, hvordan vi har bander her, eller noget af det. Den skal jeg så lige have syet færdig. Jeg kan godt sy. Det var jo så populært dernede, så jeg tænkte, hvad vi er lige pladsen til. Ja, der var rigtig mange. Det var en virkelig travl dag. Så vi nåede også kun lige at tale kort sammen, fordi jeg var flere steder på én gang. Ja. Men det så ud, som om folk hyggede sig. Jeg fik snakket med folk rundt omkring, at de var sådan helt... Det var også meget for børn også. Ja, altså folk, ja, men det er en workshop, der rammer virkelig, virkelig bredt. Og det er en rigtig god kvalitet at sy tasker af. Altså, den kunne man bruge til rigtig mange ting. Det er jo meget genialt, og det er jo også lidt sådan
branding for virksomhederne? Eller? Ja, jeg synes jo, det er rigtig fint, at centret, jo, som jo er selvfølgelig baseret på forbrug, ja. Og også ligesom tager lidt deres egen medicin og prøver at give lidt igen, ikke også? Ja, på den måde give lidt tilbage til kunderne, ja. Hvad er din baggrund? Jamen, jeg er faktisk uddannet farmaceut, og har arbejdet i medicinalbranchen i mange år, men... Ja, det er faktisk noget helt andet, men jeg tror, det var sådan en blanding af... Ja, det var nok corona, der nok i sidste ende gjorde forskellen, der ligesom gjorde, at jeg måtte lige tage mit arbejdsliv lidt op til revision, om det var vejen for mig. Og så har jeg bare altid været glad for at arbejde med tekstiler i særdeleshed, men det kreative og design måske lidt mere sådan til husbehov selvfølgelig, men så den her bæredygtige agenda, den var lige pludselig så stor og så tydelig for mig, at det måtte jeg simpelthen prøve af. Så jeg sagde mit gode job op og prøvede at kaste mig ud i den her lidt jungle, som det er at starte sin egen virksomhed, men sådan lige så stille begynder jeg sådan at finde min ben i det. Startede du så hjemmefra eller? Ja, jeg startede hjemmefra som så mange andre gør. Iværksætterrejsen. Ja, præcis. Og havde mest fokus på de private kunder. Og så kom den her mulighed, som jeg også fortalte, med at tænke mere på, hvad kunne man gøre i samarbejde med virksomhederne. Og så var jeg så heldig også at blive støttet af Innovationsfonden til at arbejde videre med det projekt. Og så var det bare sådan helt åbenlyst. Jamen, det var selvfølgelig bare det, jeg skulle dreje virksomheden over mod. Jeg kan også godt mærke, at jeg bruger jo også meget af min egen baggrund fra de store virksomheder til ligesom at kunne tale deres sprog og forstå, hvad der er vigtigt for dem. Så ja, der er jo, det hele hænger jo sammen på en eller anden måde. Ikke? Så det var, hvad år var det, du startede så? Jamen, jeg startede virksomheden i 21, men stoppede så først på mit almindelige job i 22. Ja. Så jeg havde lige lidt tid til lige at få tankerne lidt på plads. Ja, finde ud af, om det var den vej. Ja, præcis. Og nu har du lokaler her på Frederiksberg? Ja, jeg har lokaler ude på Frederiksberg, ude siden af Kube, på Dirk Passers Allé. Og vi er jo så mig, og så har jeg to andre ansatte, som er der deltid. Ja. Og så har jeg rigtig glad for at samarbejde både med Frederiksberg Kommune og Københavns Kommune om praktikanter. Så kommer du kun ud i virksomheden? Du laver også noget privat, eller hvad med skoler og sådan noget? Jamen, jeg er faktisk også i samarbejde med Nyhollænderskolen lige her rundt om hjørnet, hvor vi prøver at afprøve et koncept, hvor eleverne faktisk skal tænke på den måde, som vi gør. At de skal ud på og tænke skolen som en case, og prøve at finde noget kasseret tekstil et sted og lave det om til noget andet. Så det er... Er det så sådan... emneuge, eller er det i forbindelse med deres håndarbejde? Ja, eller? Det er en del af håndværk og design. Ja. Så læreren dernede har simpelthen kontaktet mig og spurgt, om jeg vil hjælpe hende med at sætte sådan et forløb op, og det vil jeg selvfølgelig gerne. Ja. Så vi startede det for en uge siden, hvor eleverne ligesom fik opgaven og gik i gang med at undersøge skolen for tekstile produkter. Så, Er det også noget som muleposer, I laver? Eller er det jamen, det kunne i princippet være hvad som helst. Altså, deres første opgave var at gå ud på skolen og finde ud af, hvor er der tekstiler. Ja. Og så er tanken jo så, at de måske finder nogle tekstiler, som er kasseret et sted. Læreren der nævnte allerede, hun havde fundet nede i idræt, var der en masse gamle veste og gårdvestene og sådan noget. Og så cirkulerer vi det ligesom på skolen. Det var en meget god idé at få de unge med, eller det er jo også en af dem, man skal have med. Selvfølgelig. Altså, jeg tænker, det er jo nok det er jo den allervigtigste gruppe at få med, at de ligesom træder ind i deres voksenliv med det i bagagen. Kan du mærke, altså er der sådan begejstring for det, eller er de interesseret for det, den bæredygtige genbrug? Jeg har helt trygt indtryk af, at de er begejstrede for det, men jeg tror også, det er svært nogle gange for mig at tage den her store agenda, som det jo er, den kan jeg godt tale ind i ude til en virksomhed, som jo allerede arbejder med ESG og tænker på deres udledninger, og så ligesom skalere det ned til, okay, hvad kan jeg så gøre på min skole? Ja. Det er i hvert fald en refleksion, jeg selv havde efter den snak der, sådan at det er lidt nogle andre ting, man måske skal slå på. Ja, men ingen tvivl om, de er med på, at når man jo nævner, at mange tekstiler er faktisk plastik, nå, okay, så er vi allerede tættere på, at de godt kan se, at det skal jo ikke bare bruges en enkelt gang. Nej, det skal ligesom
recycling. Ja, og vi smider heller ikke engangsplast ud i naturen. Altså, det er jo, det er der jo ingen, der gør, vel? Men tekstiler, der ender på en losseplads, det går jo heller ikke. Nej, det var faktisk meget, og det tænker jeg da heller ikke altid over, men det er rigtig nok. Ja, det er jo, altså, det er jo, altså, kan man sige, produktionen af bomuld har jo næsten været den samme, jeg ved ikke, måske 100 år, men produktionen af de syntetiske fiber, som er baseret på olie, er jo bare steget helt vildt. Ja. Så vi har jo bare rigtig meget plastik i omløb på den måde. Så det er en måde, hvordan kan man recycle det? Eller sådan. Ja, hvordan kan vi bruge det længst muligt? Ikke også? Og måske er der også noget af det, der slet ikke skulle have været produceret. Noget af det helt, altså tøj, som er i så dårlig kvalitet, at ingen faktisk rigtig måske kommer til at bruge det. Oplever du, nu når vi har de unge, hvordan oplever du sådan, virksomhederne tager imod dig? Er der nogen, der sådan tænker, ej, det her har vi ikke, eller... Altså, jeg oplever jo ikke virksomheder, som siger nej. Jeg oplever, at virksomhederne måske tilgår projekterne sådan med lidt forskellige tilgange. At nogen synes, det er en rigtig god historie at fortælle. Så det er ligesom måske mere sådan et internt markedsføringsstunt, er det jo ikke, men markedsføringsting. Ja. Og andre er jo meget mere interesseret i kroner og øre, eller man sige, CO2. Regnskabet, ikke også? Så der er lidt forskellige tilgange, jeg synes, jeg oplever, at alle godt kan forstå det her med, at vi cirkulerer. Altså, det er der slet ikke nogen tvivl om. Og de fleste virksomheder har jo et eller andet forbrug af merchandise, tekstiler, alt muligt. Det er alle steder. Ja. Jeg har lige været på sådan en bogmesse, der havde alle sådan et net. Ja. Hvor jeg også tænker, at mange af de der net, de bliver jo sikkert ikke brugt til sidst. Nej. Jeg tænker, hvad gør de så ved dem? Men ja, præcis. Altså, det var bare noget, jeg lagde mærke til også, fordi du kom i dag og havde mange andre ting, også sådan banner og hvad der egentlig ikke var, og så over det hele, altså, hvor man tænkte, det kunne man også. Men det var helt oplagt med sådan nogle banner jo at få dem sendt i cirkulation til næste år, ikke også? Det kunne være, man skulle kontakte bogmessen, ja. Ja, det kunne du. Altså, de havde da i hvert fald, der var der nogle steder, hvor de havde fokus på sådan bæredygtighed. Også nogle af de forfatter, der var ude og have lavet nogle bøger om alt muligt inden for bæredygtighed. Så det... Ja, jamen den er... Det er ikke kun bøger, der er derude der, eller om krimiforfatter eller et eller andet. Det er altså alt muligt, så det kunne være meget... Jeg kunne se, at de havde mere fokus på det i forhold til de andre år, jeg har været der. Ja. Så det var, der kunne være... Jeg har også læst, jeg har jo læst lidt om din virksomhed, og læst, du har fået en pris på et tidspunkt. Kan det passe? Ja, det var sidste år, hvor... det er jo så Frederiksberg Erhvervsråd, som uddeler en pris, og det var så årets talentpris. Ja, jeg vandt. Jo tak. Det var en festlig aften. Ja. Ja. For at tænke nyt og innovativt her på Frederiksberg. Så det var jeg da super stolt af. Det kan jeg da godt forstå. Ja. Og jeg forstår, jeg kan også sådan lidt fornemme, at kommunen, i hvert fald Frederiksberg Kommune, er meget inden for det bæredygtige. Det forstår jeg også. Det er der ingen tvivl om. Jeg tror stadigvæk, at vi måske i samarbejde med kommunen som lille virksomhed mangler også for min vinkel lige at knække koden fuldstændig til, hvordan får vi arbejdet med tekstiler, men det er jo også min verden. Ja. Men i hvert fald ude i, hvad kan man sige, Frederiksbergs kommunes eget hus i F86, der ligger ude på Finsensvej, der er de jo gået i gang med at klippe nogle af mine varer. Så der er de jo allerede, der er borgerne allerede i gang med at hjælpe til helt lokalt i den grønne omstilling. Er det er det noget, du får fra virksomheden, eller hvad? Ja, altså det er nogle af, jeg kan sige, det er nogle af de produkter, som kan man sige, jeg egentlig skulle have stået og klippet til. Ja. Og så har vi kopieret vores klippeproces og lagt den over til kommunens, altså til borgerne, som er i en eller anden form for jobafklaring. Ja. Og der er en masse gode trin. Altså, det er egentlig bare en pind og en saks, man skal bruge. Men der er mange gode trin i det, som kan hjælpe dem med at få sammensat en god arbejdsopgave. Så det er der faktisk egentlig helt vildt stolt af. At, ja, det kan du. At det arbejde kan give så meget mere energi, eller ikke energi, men altså værdi. For nogen, som ikke ville kunne arbejde over hos mig, men stadigvæk har brug for,
for nogle meningsfulde arbejdsopgaver. Og de her, er det så noget, du får tilbage igen? Altså... Ja, ja, vi har egentlig kopieret vores klippeproces over til dem, og så får vi egentlig bare leveret de klippede stykker og kan gå i gang med at, sy. Nå, okay, så syr I, de syr ikke derovre? Så. Nej, de syr ikke, nej. De klipper bare, men de... det er også en stor del af det. Ja, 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 der er jo meget... Ja, der er meget håndtering, ja. Inden man får det, ja. Ja. Det er jo ikke bare... færdig klippet eller færdig. Nej, det desværre ikke, kommer ikke som en meter vare. Nej, det gør det ikke. Det er lidt besværligt at arbejde med. Men, Hvor ser du dig selv sådan om nogle år, eller bare sådan, hvad er din, har du nogle ønsker for fremtiden, om, altså for omklædt? Fordi jeg synes jo, det er en rigtig god idé. Jamen altså, jeg har en forventning til, at det skal blive rigtig stort. Ja. Fordi der er... Det er et sindssygt stort problem, der er... Nu har vi jo bare taget fat i arbejdstøjet, fordi det er der så meget af derude. Ja. Men jeg vil da elske at om nogle år kunne sidde her og fortælle dig, at nu har vi fået det her virkelig på agendaen ude i virksomhederne. Og vi måske har lavet små filialer rundt omkring, som kan håndtere det her. Og meget, meget gerne i samarbejde med socialøkonomiske tiltag, fordi jeg synes bare, det... Når vi gerne vil have produceret tingene i Danmark, så giver det bare så god mening, at vi også lader det skabe værdi på andre måder. Ja. Så ambitionerne er tårnhøje. Ja, det er godt at have. Det skal man også have som iværksætter. Ja, det skal man jo. Og nogle gange så kan virkeligheden måske ikke lige helt. Og der er en ting ad gangen. En ting ad gangen, ja. Men jeg synes, det er så spændende at arbejde lokalt og skabe værdi lokalt. Og du sagde jo også, der var også ret meget... lokalt allerede at tage fat i. Ja, altså vi arbejder også sammen med Frederiksberg Forsyning, som også er super opmærksom på deres ressourcer. Vi har aftaget noget okker dernede fra, som vi kan farve tekstilerne med. Altså, det er jo egentlig altså rust fra vandet. Okay, ja, super. Som vi kan farve tekstiler med, ja. Og de skal have lavet nogle dørstopper dernede, hvor de bruger nogle af alt det her kalk, som de jo fjerner fra vandet nu. Ja. Så de tænker super, super cirkulært allerede, og der er vi lige den der lille brik, der kan gøre, jamen så syr vi da de dørstopper med det der kalk ind i af jeres aflagte tekstiler. Oh, okay. Så det er sådan, på den måde er vi jo i tæt samarbejde med dem her også. Det var da egentlig meget genialt. Ja, det, de har selv fundet på det, det er super godt. Jamen det gør det. Jamen der er virksomhederne, så princippet, hvis virksomheden har en eller anden idé, og tænker, hvordan kan vi genbruge det her, eller vi har det her overskuds for produktionen, så kan man kontakte dig måske, og så kan I snakke om, hvad man kan gøre. Altså det er jo sådan det højeste niveau af selvstændighed, virksomheden selv kan komme op på. Altså de selv netop har både tøjet, de har tankegangen, og de har ideen. Altså så... Ja. Er vi jo egentlig bare den, der går ind og sætter os ved symaskinen, ikke også? Så jo, de er virkelig, de er virkelig gode, ja. Og hvis man nu får lyst til at kontakte, skal man så bare gå ind på... Ja, altså velkommen til at finde vores kontaktbelysninger på hjemmesiden. Ind på omklædt? Ja. Er det? Ja. Det? Ja. Ja, meget vigtigt. Ja, det er det, ja. Så ja, endelig. Og vi byder altid gerne på en uforpligtende snak om, hvad er mulighederne... Fordi det er jo også noget med at forstå, hvordan vi arbejder, og hvordan virksomheden, ligesom, hvad for nogle tekstiler de har, hvad de godt kunne forestille sig. Så altid gerne en uforpligtende snak over en kop kaffe. Og det kan være skoler, eller det kan være virksomhedsejere, eller hvem der nu. Det er ikke så meget privat, eller? Nej, det er det ikke så meget. Nej. Vi prøver at fokusere på virksomhederne, men hvis man har en god idé til noget, så endelig tag fat i os. Og vi vil også meget gerne være behjælpelige med at skaffe tekstil fra andre industrier. Altså hvis man er en virksomhed, der ikke selv har tekstiler. Ja. Der er jo en overflod af tekstiler, og vi arbejder tæt sammen med vaskeriet Elis, det der hed Bernsen i gamle dage, og de er også meget generøse med at afgive deres kasserede tøj, så man kan altid, vi kan altid finde en løsning på det. Så, men I laver kun noget sådan internt, I sælger ikke noget ud? Eller? Nej, det gør vi ikke lige nu. Vi har valgt at fokusere på, at det alt er på bestilling. Okay. Om det andet kommer med tiden, det kunne jeg godt forestille mig. Men det er jo sådan lidt mere sådan risikabel måde at arbejde på med at have et stort lager. Ikke også? Jo, så det bæredygtige igen, og hvordan... Ja. Lige præcis, det hele hænger sammen, ja. Jamen, jeg vil sige tusind tak, fordi du kom hen og snakkede om, det var omklædt, det var Karen, og du er stifter af det. Ja, det har jeg. Så
Men tak fordi du ville komme forbi og tale om det. Og så vil jeg bare ønske dig alt held og lykke frem. Jo, men tak for det.